Det er min bane. Jeg synes ikke selv, den er super godt lavet, men ja, altså, det er bare nogle, jeg kan ikke huske, hvad navnet er. I hvert fald bare nogle billeder, jeg har lavet. Her har jeg lavet Mario. 2 sekunder. Someday. Her har jeg lavet et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg har kigget efter. Et eller andet på ham, der mand. Så her har jeg lavet, ui, hvad sker der? En pickaxe. En trooper. Min nye iPhone og Apple-mærket. Steam-mærket, eller logoet. Og her er en eller anden, jeg ikke kender. Han er med i et eller andet band. Han er spiller sammen med ham her. LOL. Hvor er den lang? Doing. Nå. Så her er han så. Der, han hedder Axel. Jeg husker ham der. Jeg ved ham der. Ham jeg står inde i nu. Han er i hvert fald guitaristen, det ved jeg. Og så er der lidt at spille Minecraft. Ja, let's play Minecraft. Så det var bare det, jeg ville vise YouTube. Tak fordi I så med. Hej.